kommer ud aggressivt. Gode kombinationer fra Hansen. Men er det nok? Brinke igen. Englænderen viser sin slagfærdighed med dybt stød, der træner danskeren på energi. Der rammer Hansen. Green har Hansen i tårne igen, men det er Hansen, der er ovenpå. Han er langt fra færdig. Det er utroligt, det vi er vidne til her. Hansen sender kaskader af hårde jabs og højere krydser sted. Stop. Kommer ud aggressivt. Gode kombinationer fra Hansen. Men er det nok? Green gag den. Englænderen viser sig. Der rammer Hansen. Green er Hansen i sovn igen. Men det er Hansen, der er ovenpå. Han er langt fra færdig. Det her er vanvittigt! Men intet er afgjort endnu. Vi har før set Green være i vanskeligheder, men alligevel komme tilbage og tage sejren. Green har i den grad undervurderet danskernes højre hånd. Publikum er på benene. De kan ikke tro, hvad der er ved at ske. Green står usikker, men han får lov at fortsætte. Så er det nu, Hansen!